kæft hvor er du genialt, Carsten. Vi vil gerne brande Hedenstederne. ABC, CBA, Carsten Brand Andersen. Vi vender tingene på hovedet. Du skal ud og møde borgerne. Jeg kan mærke, du er lige så tændt, som jeg er. Jeg er på hovedvejen. Ja. Hej, et sted mellem Horsens og Vejle. Åh, kom så, Carsten. Du er en konge branding ekspert. Hvad fanden er allerede her? Hold nu kæft, vi skal da altid tidligt. Hold kæft, der er så lang tid, der er det her. Hedensted. Ifølge Wikipedia, Hedensted Kommune er navnet på en kommune i det sydøstlige Jylland, der opstod ved kommunalreformen i 2007. Ja, hvad vil du? Er det Carsten? Det er Carsten, ja. Hej, jeg er Kasper fra Hedensted Kommune. Det er Kasper? Nå, for fanden. Goddag, Kasper. Hej. Nå, ja, du må undskylde, jeg kommer lige lidt, men... Jamen, du er da vildt tidlig på den. Ja, det ved jeg godt, men jeg har masser af arbejde, så hvis det er, du ikke har tid nu, så venter jeg bare. Og det går, det er fint. Det gør det. Sådan, så kommer jeg ud til dig. Ja. Nå, man bliver taget imod på parkeringspladsen. Ja, fed bil. Ja, den er jo, der er lidt blæfang, ikke? Som vi siger. ABC, CBA, Carsten Brand Andersen. Vi vender tingene på hovedet. Du er da spejlvendt, da. Præcis. Den er nemlig lige præcis spejlvendt også. Der er et øje, der fanger der. Okay. Ej, jeg er rigtig glad for, at vi kunne mødes i dag. Træd indenfor. Ja. Inden for en time, der kan du nå 6 storbyer og 600.000 arbejdspladser. Ja. 600.000? Ja. 6 storbyer? Ja. Allerede der har vi et 6. budskab. Ja, så går vi i højden. Why aim low? Vil du have noget kaffe? Ja tak, latte, hvis jeg har. Vi skal se, om vi har noget mælk. Så passer jeg lige borgmesterens kontor imens. Yes. Hedensted, det er Carsten. Nå, hvad kan vi to så finde ud af? Godt. Yes. Nu skal du høre. Ja. Det går faktisk rigtig godt med at få nogen til at flytte hertil. Ja. Men vi vil gerne have endnu mere fart på. Ja, og det er derfor, du ringer til mig. Ja, det er derfor, du bød ind på opgaven. Det var dejligt. Tak skal du have. Ja. Det handler om, det er jo Hedenstederne. Hedenstederne? Hedenstederne. Nå. Har du læst noget af det materiale, jeg har sendt til dig med, med Hedenstederne og hvad det er? Ja. Ja. Var det er 13 byer, ikke? Nej, det er så 31. Men det er jo det der med, som vi snakker om før, det der med lige at vende tingene på hovedet, ikke? 13, 31. Og det er også noget, vi kan lege med. Det er lege med ord, lege med tal. Altså, du kan prøve at se dem heroppe. Ja. Der har vi hele Hedensted Kommune, og det er herude. Det er herude, det sker. Så der er ikke bare ét Hedensted. Må lige stoppe en gang? Ja. Men allerede der har vi fat i noget. Livet herude, ikke? Ja. Fedt! Man kunne godt lave et eller andet sjov på Flemming. Det jeg tænker, det er, at jeg dribler hjem, og så får jeg lavet nogle headlines og nogle ting. Sender det til dig. Carsten, jeg synes, vi skal gøre det på en anden måde. Jeg synes, du skal ud og møde borgerne. Jeg synes, du skal tage ud, og så skal du snakke med dem, der bor i Hedensted. Ja. Og finde ud af, hvad der sker derude. Det er ikke noget, du kan læse i en brochure, så det skal opleves. Jeg har måske ikke lige forestillet mig, at det allerede var i dag, men selvfølgelig er det det. Vi starter sgu i dag. Ja, det vil gøre. Det synes jeg, vi gør. Fedt. Du skal altid være velkommen til at ringe og skrive til mig, ligesom jeg gør det ved dig. Kæft, jeg tænder på det. Det kan man godt sige, ikke?